Hej alle sammen og velkommen til den video. I dag skal vi spille challengen. Først har vi grå våben, dræber en kill. Hvis vi får et kill, så må vi tage grøn våben. Og så hvis vi får et kill til, så må man jo selvfølgelig tage blå. Og et til kill, så er det lilla. Og et til kill, så er det legendary. Og et til, så må vi tage de mythiske våben. Nå. Og I må gerne gå ind og se den her video inde på Sejr. Og alle de andre videoer, jeg lægger op. I må også gerne gå ind på Torsejr og like og abonnere. Vi lander en lektie læg, og så vi kan få nogle gode våben. Vi skal ikke have en PAC, så no. Oh my god. Okay, jeg ser så meget, jeg bare tænker på at dræbe dem. Det. Nice. Det bliver jeg da lov af det der. Fedt. Det er skønt der. Er der ikke noget? Fish. Flopper, eller hvad er det der? Hvad er det der? En hoplopper. Og der ser jeg den der, hvor man kan hoppe. Aha. Nej. Kom. Det gør så meget. Æreskud. Vi skal lige finde nogle æreskud. Hvad skal vi gøre lige før? I vil også godt være. Det vil også være. Vi kan se lidt fiskestang så langt der. Ja, en flår. Let's go. Der er en der. Jeg tror vi er nogen. Der har han vel ikke. Hoffer. Skal vi få blå våben? Vigtigt. Ved det. Vi må lige stikke af her. Jeg blev ret low. En flopper. Du spiser den bare for fuld liv. Det er vigtigt, der er fuld liv. Ej, jeg kan ikke se noget med solen. Flyt dig. Sølfisk! Kontuskøl. Det er selv skøl. Jeg er heller ikke mulig psykisk nærmest. Level 66. Jeg har ikke æreskud, ingen æreskud. Men jeg fik æreskud for ham der. Ja. Nice, han havde lige samlet. Måske nogle skud, så hun bare lukker. Okay, der er ikke nogen fysikbus, så jeg lukker det. Ammobox, SMG-skud, og ja. Ej, shotgun-skud. Nå, det er også sygt nok. Flere shotgun-skud.
Den der shotgun skal vi ikke tage på. Det skader også meget. Men skud, ja. Vi dropper dem her. Vi skal bare, eller er det spiller 5 skjold? En svær eller en syg, eller en big shotgun. Så, nej, shockwave. Det er faktisk ikke en gun, for man bruger den kun til at flyve væk. Så, den må man bruge. Ligesom shockwave, den kan man godt ramme, men hvis vi kun bruger den til at shockwave os væk, så må vi stadigvæk ikke bruge den. Vi venter lige bare på som her, så vi kan løbe hen til det mis. Og løb den væk her. Den er her. Nej. Vent. Vi har fået et kill, så må vi få grøn. Vi har dræbt en til. Så må vi gerne få til blod. Haha! Det vidste jeg ikke engang. Der er vi 35 skjold. Kom her. Der kommer en modstander. Nu er vi videre til Epic. Vi tager pumpen, det skader bare så meget. Det er mega godt. Vi skal lave den her. Harpunen skal også godt skade for mig. Og vi er hele vejen hen på Epic, så hvis vi finder en Epic-våben, så er det godt. Og det må vi bruge. Okay, ved. Oh my god, vi er oppe på Legendary jo. Ej, hvor er vi gode. Alle sammen. What, vi er gode. Vi er oppe på Legendary. Det er en ny rekord. Altså, de våben vi er gode. Det er også Legendary våben. Det er en ny rekord. Jeg har aldrig prøvet at være så højt op. Jeg synes aldrig prøvet at være oppe på Legendary niveauet. Okay, er det skud her? Vi lader være med. Skal vi push? Skal vi push? Bare skal vi push? Zonen er også en del langt væk. Ikke så. Hvad lidt er det? Nej, det er nu. Vi kører lige nu. Så løber vi lige ind, og så pusher vi, hvis der er nogen infozone, for vi vil heller ikke dø jo. Der er lige et fiskehold. Lige sådan noget healing. Jeg bruger den der. Nej, det er shield. En flopper. Hvad gør den der klovne stinkfish? Klovne stinkefisk. Det der er nyt. Det har jeg aldrig set. Nå, lad os lige løbe ind. Der er 17 tilbage. Det kan måske blive til run. Håber vi. Vi har 4 kills, så det betyder, at vi har haft et godt våben, så blev det til grønt,
Så har vi fra få grønt op til epic. Så har vi, eller til blå, og få blå op til epic, og få epic op til legendary. Yeehaw. Shockwave er også bare meget god. Men harpunen er også bare god til at komme ind i boks på folk. Ej, det er meget. Vi tager Shockwave med, fordi hvis vi nu cracker en, så kan vi komme ind i ansigtet på hurtigere end nogen andre. Så det gør vi. Helt klart. Jeg kan høre ulve. Vi løber lige herop, fordi hvis nu vi kan få et eller andet godt, eller være heldig at få en legendary pumpelscar, fordi det kan man godt, hvis der er meget lille procentchance, men det kan man. Så lad os lige se. Vi krydser fingre. Jeg krydser fingre. For det. Hvad får jeg? En big shield. Ah. Vi stopper stadigvæk med til big shield. Jeg kan høre en eller anden ulv. Der er noget, der hyler. Jeg kan høre en eller anden, der hyler. Det er spændende, det her. Fældensrappe! Fejler de? Hvis vi får det her kill, så får vi mythic våben. Det ville være fedt, hvis vi bare får en af dem. Så det er mythic tur. Speedtid. Big one. Ja, man! Så kan du lære det! Launcher. Hvor mange skud har jeg til? 8. Er det spil? Jeg tager 8. Fordi jeg har 8 skud. Ikke launcher eller SMG. Det ved jeg ikke. Jeg kigger lige, hvad havde de her loot, jeg nok kan se det. Jamen, den ene døde bare så hurtigt. Ej, vi kan holde SMG. Drenge og piger, vi vil holde SMG. Det er meget god gun. Og der ligger en big heroppe, så det er thumbs up på mig. Der kan lige big shield. Nu er der noget ellers så, som jeg har glemt at kigge på. Lad os se. Ej, lad os lige stå her, uden jeg bliver skudt. Jeg kan få dig med. Nej, det gider jeg ikke. 7 kills, mand! Det er over mythic våben! Og fuld epic og nogle minis. 2 sekunder. Ja! Okay, nu. Så big shielden med, for nu har vi tid til det.
lille snit. 2 gange 23. Lad os lige cam, så han ikke kan se os. Jeg skal jo vide mistanke, og så kan andre folk lave det, jeg gjorde på den med spliff. Jeg vil jo selv ikke blive spliffet. Jeg lavede en far og spliff. Okay, det er den bu. Men 37 og 2 gange 23, jeg ved ikke, om han har poppet hele. Han ved ikke, hvor han skal ramme for at kunne dræbe mig. Vil han push? Hvad er det, du vil? Er det det? Er det det? Vil du have en ordentlig fight her? Det er virkelig fight med mig. Code. Lukket. Der. Nej, jeg kan ikke nå med kæde. Når der kommer en til. Det var den næste, der ville smage på den her pump. Er der en til mig? Er der en til, der skal prøve? Nej, jeg tænkte nok. I har. Eller flere, der vil smage. Flere, der vil have noget med mine pumper. Det tænker jeg nok ikke, vel? Nej, der er sikkert ikke nogen, der vil have flere. Jeg tænker ikke, der er flere, der vil blive test komme i en sej pump. Nå, vi kan bare samle dem med. Så har vi alligevel noget samlet på, så for vi har en eller anden bar, og så vil vi have en lille pumpe, så kommer vi til at se. Nå, der er sgu en her. Igen. Okay, så vi har en eller anden ude i den her verden tilbage, og han gemmer sig sikkert heroppe. Eller noget sammen med de der dumme reptorer. Men jeg har set dig. Oh my god. Nå, det var da det bedste win nogensinde. Nå, vi ses. Tak for den her video.